Hej, kendt for bekendt. Køkken Alrums forslag nummer 2, som er vores premium pakke for indbygningslyd. Bestående af vores CL300W forstærker, og så ellers 4 højtalere af CBH8, som er vores mest vellydende indbygningshøjtalere. Den her kombination her vil give dig en rigtig, rigtig dejlig lav forvrængning, super flot klarhed, en rigtig, rigtig pæn lyd. Udover det, så har du rigtig mange tilslutningsmuligheder. Du har HDMI, ARC til et fjernsyn, sådan at volumen fra fjernsynet styrer styrken igennem højttalerne. Det, der er den helt store grund til at købe den forstærker, er dens wifi-kapabilitet. Den kører Linkplay, det vil sige, at du kan med de her Veeam-produkter, som vi også har, vil du kopiere og spille individuelt fra forskellige brugere samtidig. CS1-højttaleren er også en Linkplay-højttaler, så har du for eksempel et badeværelse, mindre rum, kontorer osv. Placer en af dem der i, vil du også kunne gruppere sammen med CL300W her. Så har den optisk indgang, det vil sige, den vej kan du også køre dit fjernsyn ind. Der er du så bare ikke volumestyringen længere igennem fjernsynet, når man bruger den type indgang. Den har en analog indgang også. Det vil sige, at du kan tage en CD-afspiller, båndoptager, en pladespiller med en via en RIA-forstærker for eksempel ind den vej, og så have det analogsignal kørende ud igennem højtalerne, og faktisk også være muligt at gruppere med nogle af de andre højtaler fra de andre rum og dele den lyd. Til allersidst af de her indgange, så har den en pladespillerindgang. En MM pickup kan den tage, altså moving magnet RIA-forstærkning deri. Så altså oldschool pladespillerforbindelse, og igen kan du gruppere til de andre rum og dele den lyd med dem. Som en alternativ forbindelse trådløst har du også Bluetooth 5.0, så en god solid forbindelse den vej også. Så vi nævnte i starten, CBH8, det er højtaleren. Det er en 8-toms højtaler, edgeless trim, elegant udseende, der sidder i loftet der, og det er vores mest velledende højtaler. Den er lavet med en masse gode materialer, godt delfilter osv., der giver den en lav forvrængning og en rigtig, rigtig flot og klar, tydelig lyd. Yes, så vores premium løsning og ellers til rådgivning af installation og hvor man placerer dem i rummet og sådan noget, endelig kontakt os. Her er det kendt for bekendt. Kan det rigtig sjovt med projekterne. Hej hej.